Hej folkens, og hjertelig velkommen til en ny video. I dag der sidder vi inde på Prankwars sammen med MC Kipro, med Spyblend og Judex. Ja! Altså folkens, det her det er den sidste episode, folkens, for den her sæson her. Og det slutter med et brag, må man sige. Jeg tror faktisk, det er min episode 50, det her. Er det? Tillykke! Det er min episode 70. Det er jubilæum. Jeg tror, det er 51. Okay, så har jeg bare lavet ret mange videoer. Ja, det har du i hvert fald. Hvorfor står der fest med TNT her, han? Det. Vi skal i hvert fald springe det hele i luften. Det gør jeg. Vi skal have en fest. Vi skal, ja. Let's go. Så start, vi starter allerede. Ej. Wow. Hvordan kan vi, at vi springer min base i luften til at starte med? Nå, er det bare at spamme alt, hvad man kan? Ja, er det ikke bare lidt det? Sådan. Er det ikke kun fest, at man spamme, vi springer? Jo, vi springer kun fest, vi spamme. Jeg skal sidde og springe mit hoved i luften op. Og så den her grimme ufo, den skal også bare væk. Ej, hvad mener du? Det er en smule. Du aner ikke, hvor lang tid jeg har brugt på den, mand. Jeg vil ikke lige nævne, at der faktisk kommer en sæson 2. Jo, det burde vi måske. Ja, vi laver bare roligt. Vi laver en sæson 2. Ja. Det bliver fedt. Så det bliver anderledes. Bare roligt. Det bliver lidt anderledes. Der kommer nogle anderledes. Det bliver dobbelt så godt. Det bliver nice. Og der kommer flere mennesker med. Og jeg er allerede i gang. Nogle nye medlemmer, når vi starter nye medlemmer. Ja. Det bliver fedt. Nu har de smidt Judex ud. Ja, de har kigget mig. Så det er der selvfølgelig ikke så meget at gøre ved. Okay, det er fordi, jeg bruger alt for meget tid. Har vi ikke smadret min base nok nu? Jeg kan lige tage det sidste her. Jamen, du har jo også noget hernede. Altså. Hvad med krisen derovre? Skal der ikke helt dem? Det er det, jeg altid drømt om. Vi smadrer diskotek. Nej, altså kun din base fest. Åh. Ja. Og hvad med de træer her? Dem har jeg sikkert brugt lang tid på, de skal væk. Nå ja. Ja. Ej, hvad med det? Ej, jeg har jo bygget det der diskotek. Det var en fejltag. Åh, man. Du nåede aldrig at feste dig. Jo, det var roligt, Gud. Jeg nåede det. Okay, du er bare festet alene. Ja. Hold op, den er smadret nu, den her. Den skal der væk. Jeg har så lyst til at flytte den. Nej, vi har ikke sprunget hans spliffbane i luften. Har du en spliffbane? Nå ja, du har en. Vi skal lige, du må ikke springe den i luften, fest. Okay. Vi skal ikke nej, vi har slet ikke testet den. Lad os lige spille. Hvad er den? Nå, er det en saks, man bruger? Sådan der. Okay, jeg starter i det her hjørne! Jeg starter herovre. Herovre. Okay. Er I klar for os? 3, 2, 1, go! No. Så, nej. Kom væk, ej. Hvis man dør, så er man ikke med i næste sæson. Nej, det kan ikke gå! Nej! Den første, der dør, bliver kigget for næste sæson. Nej, hvad? Det kan du ikke bare... Nå. Hvem vandt? Jamen, det gjorde Fest, og han bliver kigget. Ja. Nå, ja, god idé. Hvad? Ja. Det var det, vi spillede om, ikke? Bare slash ban. Nej! Wow! Gutter, come on. Ej, vent, jeg gik game mode, gutter. Nej! Er du ikke? Nej! Nå. Wow. Nå. Skal I se min base eller hvad? Ja. Ja. Har du en base? Jeg har slet ikke set den. Ja, jeg har heller ikke set den. Den lige her. Jeg ved ikke engang, om jeg er nok til at se til det. What? Ja. Okay. Det er en hemmelig base. Hallo? Du har da ikke noget herinde, har du? Jo. Jo, han har et draghoved for mig. Nu spørger jeg bare min base, luk. Og... Okay. Den er pæn hernede. Sådan. Nå, du boede dernede, det så jeg slet ikke. Jeg glæder mig til at springe Tulix base i luften. Nu ligner det den første base, jo. Ja, true. Hvad med den fabrik, der er? Skal den også væk? Nej, lad os springe. Nå, ja, det er min fabrik. Ja, lad os lige springe fabrikken. Merch. Ja. Ja, jeg nåede aldrig rigtigt at producere noget merch derinde. Det var lidt ærgerligt. Nu springer vi den. Ja. Hvordan virker det her? Høj. Prøv at se det her. Holy moly. Hvad er der? Nej. Jo. Hvor der meget skidt. Min skorsten. Det er væk. Jeg kan for jeg slet starte. Det tror jeg ikke, hva'? Hold da op, det er højt, hva'? En lille smule. Sådan. Det var sådan den fabrik. Ej, du sprang også din egen merchandise. Vi har byen over. Så er det shopområdet, dreng. Ja, shop. Og ja, der er lige din fabrik, eller din... Det er IKEA, den cheater, yep. Var. Sådan der. Ja. Jeg har aldrig nået at åbne min butik endnu. Åh, nej. Jeg nåede at lave min om til sådan en biforretning. Jamen, den er ikke åbnet. Ej. Stakkels Shop District. Ja.
Det var faktisk smart at bygge det sted her. Det var mig, der designede den her portal, jo. Ja, det var her, jeg boede. Åh, oh, ja. Det var den første base, den her. Ja, det var. Åh, ja. Der røg jeg den. Det er rigtigt. Ja, vi skal så, træde, så har vi alle dine baser, Mr. Spyplan. Nå, ja. Du har flyttet et par gange nu. Ja, du har flyttet sådan 5 gange. Prøv at høre, og hvis skyld er det, Kit, hva'? Åh, oh, den er jo allerede sprunget, den her. Jeg synes, der kom lidt det sten. Det var ikke min skyld. Du sprang selv. Det har du ret i, men hvorfor bor jeg her? Hvorfor bor jeg her? Det var fordi, jeg fik dig flyttet herhen. Her gav jeg dig et helt nyt moderne hus. Du sprang min anden base i luften. Jeg gav dig et nyt hus. Nå ja, hvad blev der af din gamle base? Sprang den stadigvæk. Så jeg. Skal vi finde den? Ja, den er der stadig. Den er bare den er i luften. Ja, det kan du har stadigvæk sådan en sandprank. Den er mindre smadret end din normale base. Det er så rigtigt. Når vi har boet under jorden jo. Nå ja. Og den her drummer map, den er sikkert ikke færdig endnu. Den er ikke færdig endnu. Jo. Hvad er det, du sagde? Er du ikke færdig endnu? Jeg klarer den, jeg klarer den. Den har været færdig så længe. Altså, jeg har aldrig nogensinde prøvet. Der er et cobweb hernede, dreng. Prøv at se her. Der er et cobweb her, hvis I skal lande det. Ja, too late. Nej! Man skal ikke gå efter vandet, hva'? Nej, det var det der, fordi det er det, man skulle tro, man skulle. Ej, nu falder sandet. Nå, men så hoppede jeg faktisk på den før. Sådan, vi har fået en i fælden, dreng. Den virkede. Wow. Det er ikke så godt, det her. Okay, men det var din gamle... Har du ikke også en masse farm og sådan noget? Under jorden? Nej, du har lavet sådan en blæksprutte-farm og alt muligt, havde du? Nå jo, herovre. Og du havde også en... Var det din iron farm? Ja, det var. Nå ja, den har jeg også. Den skal vi også bringe. Ja, den, den gik lidt i stykker sådan... Men jeg kan godt lide, at vi gemmer det bedste til sidst. Det synes jeg er ret fedt. Skal vi ikke tage hans base nu? Det synes jeg. Så jeg har en guldfarm deroppe, og så har jeg en ink-farm hernede. Ja, det her det er Shrex hus. Det er jo en kæmpe portal, det der. Ja. Den kan jo ikke springe til luften, kan den det? Nej, det er lavet obsidian, ja. Det bliver lidt svært. Så skal vi springe meget i hvert fald. Kan vi det? Mm. Vi kan gøre sådan her. Sådan der. Bum. Det bliver godt, det her. Har I sprunget farmen? Ja, nu. Vi springer lige lidt i gang. Okay. Åh, det kan faktisk godt springe. Det kan det ikke. Jo. Det tager bare lang tid. Hvorfor kan det det? Det tager bare lang tid. Altså, det er sådan en eller anden blast-ting. Jeg ved det ikke. Obsidian kan jo heller ikke springe, det er fordi, det er ligesom, med World. Det er fordi, jeg er ramt jo. Det må være det. Ramt? Jamen, den her duke, jeg har. Nå, ja, det må nok være det. Kan vi videre også meget af den der grimme base herovre et eller andet sted? Ja. Hvad er det for en? Det er din. Nå. Den er da ikke, den her vej er den. Jo, den er langt den her vej. Skal vi ikke finde portalen? Jo, vi finder portalen. Der er også en by her, den skal også lige væk. Hvor? Lige der. Jeg har en portal i min base. Har du en portal i din gamle base? Ja. Og den er der stadigvæk. Og den er... Bare sæt den. Sådan. Yay. Ja. Så er vi ned. Åh, vi skal også springe ned der jo. Åh nej. Åh ja. Det er ikke godt der. Sådan der. Åh. Det er en nederstjoppe. Så. Bum. Sådan der. Det var aldrig at bygge det færdigt. Jeg lavede bare lige sådan en kæmpe portal. Ja. Ja. Så, der var jeg den. Juhu. Min gamle base, den er smadret på grund af en vis person. Det var ikke mig. Jo, det var rimelig meget dig. Var det mig? Ja, du ødelagde den. Nej, jeg lavede den her pæn. Ja, du var mega grim, så blev han nødt til at springe. Nå, men det var da ikke mig, der sprang den. I må ikke komme ind til min base. Jeg sprang dig i dit hus. Ja, det er rigtigt. Det er mit første hus sprang du. Og... Ja, ja, men det er mindre detalje. Nå ja, vi kommer over til Nej, det er en af dine Oh my god. Det er en af dine portaler. Jeg lægger på den anden side, gutter. Jeg kan ikke... Hvorfor sidder jeg stuck? Ja, tippet til mig. Tror jeg ikke, at man springer i luften, drenge. Det skal virkelig bare springes, det her. Jeg skal da være helt ærlig at sige, det er faktisk ret pæn base. Jo tak. Men det er derfor, det er sjovere at springe i luften. Eller den var pæn, gutter. Hvor længe har du brugt på den her? Skal jeg lige tjekke online-tid? Ej, vent. Min base, no! Altså, jeg vil næsten sige, den er kønneren nu. Min kat! Min kat lever stadigvæk, det var godt. Oi, vi skal også have mobfarmen, gutter. Så. Sådan det. Ej, nu bliver den kvalt, inden den når springen. Ja, sådan det jo. Åh, ja. Skete der overhovedet noget hernede? Jeg troede simpelthen lækker lidt. Ja, ja. Hold da. Min fisk! No! Fisk? Ej. Ikke mere. Og min kisterum. Du har også sat en portal herinde i mit kisterum. Jamen altså. Nå, men det var så min base. Det var trist. Og I mangler mit kæmpe skorsten, gør I? Jo.
Ja, ja, I mangler en masse. Er der stadigvæk. Den er de her. Hvad? Hvad er det her? Mit hemmelige hus. Hvad? Nå, det, har du været et hemmeligt hus der? Ja. Nå, det er rigtigt nok. Jeg har fundet den. Jeg fjernede den bare aldrig. Nej. Åh, min far. Åh, oh, nej. Den ej, se, min hest er her stadigvæk. Ah. Den vil jeg have. Ja, den vil jeg have i hjernen af. Sådan der. Oh, hvad er det her? Hvorfor er det så stakkels heste? Hvorfor? Der sker ikke noget. Det lagger nok lidt. Ja, sådan. Wow, yay! Der er du ude i din heste. Julius, hvorfor har du lavet sådan et område herovre? Jamen, det var til min beacon. Nu har du jo ligesom blokeret den til. Åh. Ja. Hvad med den farm? Det er jo undskyld. Nå ja, min farm derovre også, det er rigtigt. Jeg har rigtig mange ting. Jeg har også min køer her om bagved. Det er lige cool. Jo, dem har vi nærmest, men der er jo stadigvæk en farm. Åh, de døde lige der. Nå ja. Det kan man bare se. Så? Ja, ja. Det er jo så. Ja, det er min farm, det her. Det er min kofold. Det er jo fint. Så forsvinder den nu. Springer til luften. Skal vi ikke lige sige egentlig, at der inden vi sprang i luften, kan man faktisk tænde verden. Det er rigtigt. Nå ja, det er rigtigt. Hvis man havde lyst til at sælge den på Prankwars-hånden, så kunne man jo faktisk bare hente det. Ja. Ja, det er nok lidt vigtigt at sige, at hvad hedder det, man kan stadigvæk downloade mappet, så det er ikke fordi, at vi smadrer det sådan helt helt. Der er stadigvæk world download. Måske. Før det blev sprunget. Måske. Jeg husker det. Nå ja. Vi håber, det virker, ikke? vi er ikke lige dobbelt-tjekket. Nej, det er heller ikke vigtigt. Vi har kun brugt lidt timer henne. Ja, nå ja, jeg nåede aldrig at tjekke, hvor mange timer jeg har brugt. Hvor mange timer har I brugt? Det kan du ikke tjekke, det er ikke. Har vi? Nej. Ja. Så det kan I ikke tjekke. Jeg tjekkede det i en video, og så kan jeg tjekke, hvor lang tid jeg har været inde her. Ja. Det mener du ikke. Er vi ikke ved at have smadret det hele, eller hvad? Jo, det tror jeg. Jeg kan stadig godt se det. Jeg har spillet 11 dage, eller 10,8 dage. Playtime. Jeg har spillet det. Ser du det? Det står her, ikke? Jeg spillede knap 7 dage. 2,85 dage står der. Time played, 18 dage. Okay. Nej, næsten 19. Ja. Så det... Det er jo fint nok. Ja. Du har spillet her 9 gange mere end Kit. Ja, det er rigtig nok. Ej, det har jeg altså ikke. Jo. Det er så lang tid siden, jeg gjorde det. Men nej. Det var også fordi, jeg skulle skaffe 5.000 TNT, mand. Stakkels den. Og der hjalp jeg dig godt nok. Ja. Jamen, du gjorde også det der, så stjal du lige sådan en dobbeltkiste eller sådan noget. Det er nok. Det havde jeg bare brugt sådan 10 timer på STFK for. 5-6 sand tilbage. Eller ja, det er ikke nok, det er ikke nok. Nej, var det ikke 8 dobbeltkister eller sådan noget? Jo, det er godt. Jeg tror, det var 8 dobbeltkister. Men det hjalp også meget. Tak for det. Det skulle jeg ikke selv have skaffet. Hvad med min bro? I mangler min bro. Den er der stadigvæk, den skal væk. Sådan der. Oh, ja, okay. Det er anden gang, jeg fjerner den. Ja. Yeah. Sådan der. Ja, det er faktisk rigtigt, ikke? Væk med den. Ja, så er den nye. Bum. Så er der ikke sådan en mere. Stakkels bro. Jo. Og den væk. Ja. Ja. Hmm. Det var hele min base, jo. Ja. Der røg den. Base. Vi hænger flere baser. Nu har jeg ikke nogen base mere. Er der ikke nogen, der har nogen hemmelige baser eller sådan noget rundt omkring? Jeg ved, Vestam, du havde en herover ved mig. Ja, men den har du kun, har du ikke? Jo, men jeg lavede en fælde derinde jo med TNT, som jeg havde håbet på, at du havde trådt i. Men det gjorde du bare aldrig. Nej. Så nu har jeg sprunget den. Så. Det var fint. Der var jeg den. Nej, den blev ikke udløst. Wow. Nej, jeg træder på den sådan der. Ja. Jeg hoppede på den! Nej! Ej, hvor er det? Bang! Hov, hvad skete der? Au! Ej! Sikke en fælde, hva'? Hold da op. Jok. Nå, så drenge, så skal vi bare i gang med at bygge det hele op igen. Ja, vi fik så lige... Ja, slash fix. Jeg går ned og mine. Ja. Så det er jo godt, Mark. Ja, vi har ikke med, har vi? Nej, jeg tror, vi har sprunget det hele luften nu. Ja, har vi ikke det? Ja. Jeg fik lidt diamanter. Du dropper bare en masse diamanter. Hvor er du henne? Jeg kan ikke gøre for det. Hvad er det her? Var det ikke det? Jo, det tror jeg. Jeg tror, det var det. Og så er der jo world download nede i beskrivelsen, så man kan få, hvis det virker. Jeg håber virkelig, det virker, at man skal bruge det. Det er der, der står på det. Så sæson 2 på vej. Ja, sæson 2 starter snart med nye medlemmer og et twist, som... Ja. Ja, det bliver fedt. Så fedt. Ja, det gør. Så ja, tak fordi I har set med. Hej hej. Hej hej. Hej hej.